Vi har set, at en potens a i n-te er givet ved grundtallet a ganget med sig selv n gange, hvor n det er eksponenten. Og nu skal vi så se på, hvilke regneregler, der gælder for potenser. Allerførst så ser vi på et eksempel, og lad os se på 5 i anden gange med 5 i fjerde. Så vi har altså to potenser med samme grundtal, som bliver ganget sammen. Og 5 i anden, ja, det betyder jo 5 gange med sig selv. 2 gange, 5 gange 5. Og det skal ganges med 5 i fjerde, som betyder 5 gange 5 gange 5 gange 5. Så vi har altså her 5 gange med sig selv 2 gange, og 5 gange med sig selv 4 gange. Men i alt har vi jo 5 gange 5 gange 5 gange 5 gange 5 gange 5. Vi har i alt 5 i 6. Fordi 2 plus 4, det giver 6. Så vi kan altså se, at 5 i anden gange 5 i fjerde, det giver 5 i 2 plus 4. Altså vi lægger eksponenterne sammen. Og det er helt generelt, at vi har den her regneregel, at hvis vi har to potenser, a opløftet til potensen m og a opløftet til potensen n, med samme grundtal a, og de bliver ganget sammen, ja, så får vi en potens a opløftet til summen af eksponenterne. Så når man ganger to potenser med samme grundtal, så skal man altså beholde grundtallet og lægge eksponenterne sammen. Og vi kan godt argumentere for det helt generelt også, fordi a i m-te gange a i n-te, ja, a i m-te, det er jo a ganget med sig selv i alt m gange. Vi har m faktorer gange med a i n-te, og a i n-te er jo a ganget med sig selv i alt n gange. Og når vi lægger, når vi tæller, hvor mange a'er der er, ja, så er der jo m plus n. Så a i m-te gange a i n-te kan altså skrives som potensen a opløftet i m plus n. Lad os se på et andet eksempel. Vi har her en potens 5 i tredje, der så bliver opløftet til potensen 2. Og hvad betyder det? Ja, altså at det bliver opløftet til potensen 2, det betyder jo, at vi skal have 5 i tredje ganget med sig selv 2 gange. Det var det. Det var den eksponent her, totallet. Og så kan vi jo gå videre. 5 i tredje, hvad betyder det? Jamen det betyder jo 5 gange med sig selv 3 gange. Og det skal så ganges med 5 i tredje, som jo 5 gange med sig selv 3 gange. Og hvad får vi så her? Ja, vi har jo så 5 i tredje. Vi har så 3 femtaller. Hvor mange gange har vi dem? Det har vi 2 gange. Så det er altså 5 opløftet i 6. Og den underliggende regneregel, som der ligger her, det er den her, at hvis vi har en potens a i n-te, der bliver opløftet til potensen m, ja, så får vi en ny potens a, hvor vi ganger eksponenterne sammen. Og det kan vi også se her, ikke? 6 er jo det samme som 2 gange 3. Og vi kan også argumentere for det generelt, at vi har et grundtal a opløftet i n, og potensen her skal så opløftes i potensen m. Og hvad står der så her? Ja, så står der jo faktisk a i n-te skal ganges med sig selv i alt m gange. Så her har vi altså
i alt m faktorer. Men hver af de her faktorer a i n'te er jo selv en faktor a gange a gange og så videre a ganget med sig selv n gange og a gange a og så videre n. Det var den her. Og det var den her. Og så videre og så videre. Og den sidste, den hedder så A gange A gange A i alt N gange. Og hvis så vi skal tælle, hvor mange A'er har vi så her? Ja, så har vi jo i hver lille pakke her har vi N. Og hvor mange pakker har vi? Ja, dem har vi jo MA. Så det må altså være N gange MA'er. Og det vil sige A opløftet i N gange M. Så det var altså regnereglen her. At hvis man har en potens A i n'te, der bliver opløftet til en ny potens M, ja, så får vi simpelthen potensen A i N gange M. Det næste, vi skal se på, er, hvad der sker, når man dividerer potenser med samme grundtal. Så her har vi altså potensen 5 i 6. divideret med potensen 5 i 2. De har jo samme grundtal 5. Og vi kan jo så skrive op, hvad betyder det? 5 i 6. det er 5 gange med sig selv 6 gange. Sådan. Og 5 i 2. det er 5 gange med sig selv 2 gange. Og så kan vi se, at vi kan forkorte brøken her. Det femtal går ud med det femtal. Det femtal går ud med det femtal. Og tilbage står der så 4 femtaller i tælleren. Det vil sige, det er jo 5 i 4. Og i nævneren står der så et ettal tilbage. Skal vi huske, der står altid sådan et gange 1, som som regel er usynligt, men det står tilbage, når vi har forkortet. Men 5 i 4 divideret med 1, det er jo det samme som 5 i 4. Og den regneregel, som det her skal illustrere, det er den her, som siger, at når man dividerer to potenser med samme grundtal a, så får vi en ny potens med grundtal a, men hvor vi skal sige tællerens eksponent minus nævnerens eksponent. Så vi kan også se her, at nu forudsætter vi lidt, at eksponenten m er større end eksponenten n, altså at tællerens eksponent er større end nævnerens eksponent. Nu vil jeg hellere lige skrive, at m er større end n. Ja, det kan vi også argumentere for mere generelt. Så lad os sige, at vi har a i m'te divideret med a i n'te. Så har vi altså a ganget med sig selv i alt m gange. Så vi har m a'er heroppe i tælleren. Og nedenunder har vi a i n'te, det vil sige, det er a ganget med sig selv n gange. Og her forudsætter vi så, at m er et større tal end n. Og så kan vi forkorte. For hvert af a'erne i nævneren, kan vi jo forkorte væk med et a i tælleren. Så de to går ud, de to går ud, de to går ud. Og hvad får vi så tilbage? Ja, op i tælleren, der må vi jo så have, vi startede med m a'er, og nu har vi forkortet n af dem væk, så vi må stå tilbage med m minus n. Det må være dem, der er tilbage her. Dem, der ikke er blevet forkortet væk, det må være m minus n. Og nede i tælleren, ja, der har vi stadigvæk det her ettal, som som regel er usynligt, men vi skal jo huske det. Og a opløftet i potensen m minus n divideret med 1, det er det samme som a opløftet i potensen m minus n. Så det var altså den her regneregel.
I det her eksempel har vi to potenser med samme eksponent, 3. Og dem kan vi faktisk også omskrive lidt. 5 i tredje, det er jo 5 ganget med sig selv. 3 gange. Og 7 i tredje, det er 7 ganget med sig selv. 3 gange. Så kan vi nu bytte lidt rundt på faktorerne. Fordi rækkefølgen, man ganger i, er jo ikke afgørende. Så vi kan altså sige 5 gange 7 gange 5 gange 7 gange 5 gange 7. Så jeg har altså byttet lidt rundt. Det femtal står her. Det femtal står her. Det femtal har jeg flyttet herover. Og syvtallerne har jeg blandet ind imellem. Så det er altså fuldstændig det samme regnestykke, der står. Men nu kan jeg jo se, hvis jeg nu sætter nogle parenteser her. Det er jo også gratis at gøre det. Det sker der ikke noget ved. Så står der jo 5 gange med 7. Parentesen 5 gange 7, den står 3 gange. Og det må jo betyde, at det er 5 gange 7 opløftet i potensen 3. Så hvis to potenser bliver ganget sammen, og de har samme eksponent, så kan man altså sætte dem sammen, som vi ser her, a i n'te gange b i n'te. Det er det samme som de to grundtal ganget sammen, og så opløftet i n'te. Den her regneregel kan man også godt argumentere for, ligesom vi så før, ved at skrive a og b op på lignende vis, men det vil jeg overlade som en øvelse. Her har jeg en brøk mellem to potenser, og de to potenser har samme eksponent. Den kan jeg også godt skrive om. Så lad os se på det. I tælleren har vi 5 i tredje, det vil sige 5 gange 5 gange 5. Og i nævneren står der 7 i tredje, så det er 7 gange 7 gange 7. Og det kan skrives om ved at bruge en brøkregneregel. Jeg kan lige genopfriske den. Hvis jeg har to brøker, lad os sige 2 tredjedel gange 6 niendedel, ja, så ganger man to brøker ved at gange de to tæller sammen, altså 2 gange 6, og dividerer med de to nævnere gange sammen, så det er 3 gange 9 i det her eksempel. Og hvis nu vi bruger den her regneregel baglæns, så kan vi jo heroppe sige, at her har vi 5 gange 5 gange 5, divideret med 7 gange 7 gange 7, men det er jo sådan set det samme som 5 syvendedel gange med 5 syvendedel gange med 5 syvendedel. Og så har vi altså brøken 5 syvendedel, der bliver ganget med sig selv 3 gange. Så det er altså, det kan jeg jo skrive på den her måde, 5 syvendedel i tredje. Og det var en illustration af den her potensregneregel, som siger, at hvis vi har en brøk mellem to potenser med samme eksponent n, ja, så kan det omskrives til brøken a divideret med b opløftet i n. Og igen, den kan man også godt argumentere for generelt, men det vil jeg også overlade til en lille øvelse. Nu har vi set på potenser a i n'te, hvor eksponenten n er et helt positivt tal, sådan at potensen a i n'te betyder tallet a ganget med sig selv n gange. Og med den definition af potens, der har vi udledt nogle regneregler. En hel række regneregler. Og vi har set på nogle eksempler på at bruge regnereglerne. Og det næste, der skal ske i næste video, det er, at vi vil se på, hvad sker der, hvis eksponenten n ikke er et helt positivt tal. For eksempel en potens som 5 i 0. Hvad skal det betyde? Vi kan ikke rigtig bruge definition af potens, som vi har brugt hidtil, fordi det giver jo ikke mening, at 5 bliver ganget med sig selv 0 gange. Og også sådan en potens som 5 opløftet i minus 3. 5 gange med sig selv minus 3 gange giver heller ikke mening. Så der skal vi også finde ud af, hvilket tal skal det være. Og vi skal også kigge på, hvad sker der, hvis eksponenterne er et brøktal. Og der vil vi simpelthen
gøre det, at vi vil udvide potensbegrebet. Det kalder man det, når vi udvider til eksponenter, som ikke er hele og positive tal. Og vi vil gøre det på den måde, at vi vil have regnereglerne til at virke. Altså regnereglerne skal også gælde, selvom potenserne altså er for eksempel 0 og negative tal og brøktal. Så det kommer næste video til at handle om.